Og så kommer en af mine naboer, som jeg endnu ikke kan nå at hilse på, løb hen over græsset til mig og siger sådan, åh, så er nogen som jer, I er så søde. Og så sådan, hvad? Jamen, så er nogen som jer, I er så søde. I er altid så positive og glade, og I bliver ikke sure, hvis man kommer for sent med, som hjemmehjælper. Så siger jeg, nå, okay, goddags. Jeg hedder Rune og er 35 år og har medfødt knogleskørhed og stiginitis imperfecta. Det betyder ufuldstændig knogledannelse, direkte oversat fra latin. Så jeg har brækket noget 57 gange sådan officielt. For jeg har det sådan, at det, hvis ikke man er blevet hentet af ambulancen eller har rundet skadestuen, så tæller det ikke. Nå ja, og så, ja, for sådan. Så arbejder jeg som, jeg er socialrådgiver og arbejder på familiecentret her i Aarhus Kommune. Fuldtid, og det hele. Hvert syvende menneske med et handicap oplever at blive diskrimineret og i høj grad på arbejdspladsen. At leve med et synligt handicap skaber nogle udfordringer, men det er noget, som Rune prøver at gøre op med. Vi bliver totalt styret af fordomme. Hvordan rykker du så med de fordomme? Blandt andet ved at lave sådan noget, som jeg gør med jer nu. Eller komme med i tv, som jeg skal lige have lidt. Eller komme ud og holde foredrag. Og hvis jeg på den måde kan være med til at nedbryde nogle fordomme, eller i hvert fald nuancere et billede lidt, så har jeg jo sådan set noget, det jeg gerne vil. Altså jeg skal bare gå i byen i Aarhus. Så kommer folk hen sådan, nej, hvor er det fedt, du er her i aften, og sådan, ja. Vi havde sgu lige udgang på institutionen, så det var sgu da meget heldigt. Og hvor er dine hjælper hen? Jamen, alle mine hjælpere, de er lige på toilet. De kommer hjem lidt, og altså, så bærer de mig rundt på et fad bagefter. Altså, hold nu op, altså. Men det er jo den virkelighed, som mange tror, at enten så er du helt normalt, som gennemsnittet er, eller også så er du fuldstændig mundtjernekappet og bor på institutioner, og han hjælper til at klare alt for dig. Der er ikke noget midt imellem. Men det er netop midt imellem, Rune befinder sig. Rune klarer alt i hverdagen selv, som her, hvor han er på vej ud for at handle. Det her, når jeg trækker nedad, så det speeder. Og fremad, så det er bremsen. Hanne Warming er professor på Roskilde Universitet og har forsket inden for emner, der bedrer forholdene for mennesker med fysisk handicap. Hun mener, det især er mødet med noget, der er anderledes, der får folk til at reagere. Så oplever de også udfordringer i forhold til, at det jo simpelthen bliver set som noget, der er afvigende, at vi har sådan at det udfordrer vores blik, det udfordrer vores måde at forholde os til andre mennesker på, når vi ser et menneske med en krop, der fungerer anderledes. De oplever at blive rost for noget, de i virkeligheden ikke ønsker ros for, som bare er ganske almindelig deltagelse. Men hvor det, der ligger implicit i den ros, at folk har andre og mindre forventninger til dem. For eksempel mindre forventninger til deres kognitive præstationer, selvom det er et bevægelseshandicap, de har. Tilbage hos Rune er det blevet tid til at handle. Og selvom fødderne ikke dur til at gå på, så kan det alligevel bruges til noget. Så nej, jeg har ikke nogen hjælpere i hverdagen. Men det er jo også igen noget af, det er jo også sådan noget, hvor så mange tænker, når han sidder i kørestol. Sure, hvad fanden hedder din hjælper? Der er nogen, hvor jeg skal tænke sådan, jeg vil virkelig prøve, jamen jeg har ikke nogen hjælper, han så. Man, jeg har fået sygt lidt sin nakke. Nu skal han have noget kylling til. Hvor fanden det sådan lige er henne. Hej, Rune. Goddag. Hallo, hej. God vinter.
Og i lige måde. Skal virkelig prøve at sige, jamen hvordan køber du så ind? Nå, okay. Jamen der ringer jeg lige til med hele mit hjælperkorps, der kommer. Men det klarer jeg også selv, når man. Så er det vej. Overhovedet ikke. Så bare det, når jeg er ude og købe ind, for eksempel, så kigger børn jo. Selvfølgelig gør de det. Og det skal de også have lov til. Og jeg synes, det er så fedt, når de kommer over og skal mærke min, prøv at trække mig i armen, eller prøv at røre mit hår, eller spørger mor sådan, er det en rigtig mand? Det synes jeg jo er fedt. Men jeg kan blive så, jeg kan fandme blive så både sur og ked af det og rasende indvendigt. Når så forældrene kommer og tager lille Peter i hånden, og man bare kan se panikken i øjnene. Ej, ham skal du ikke snakke med, nu går vi lige over i Fedder B. Og sådan et, ja. Selvfølgelig ser, kigger de på en, der skiller sig ud fra mængden. Men jeg tænker bare, hvis du elgad fra en tidlig alder fucker børnene op i, at du ikke må snakke med en, der sidder i kørestol, eller mangler et ben, eller går med en blindestok, så holder de jo virkelig den udfordring, de har med fordomme. Hvordan vil du allerhelst mødes af andre mennesker? Som Rune. Jeg er jo fuldstændig ligesom normal som dig. Forskellen på dig og mig er bare, at jeg oplever livet siddende, mens du oplever livet gående. Janina Gorte Rasmussen, som er videns- og analysekonsulent ved Videnscenter om Handicap, mener, at man ofte kommer til at sætte mennesker med handicap i kasser, i stedet for at se på det enkelte menneske. Men i forhold til det enkelte menneske, og så bliver jo set som, at man er på en bestemt måde. Det kan være uhensigtsmæssigt, fordi det er meget forskelligt, hvordan at det udvikler sig, eller hvordan det viser sig. Derfor er det rigtig vigtigt, at man ser på den enkelte, og ikke bare på en diagnose. Det der med at være at skille sig ud, og det der med at skulle være anderledes og sparke nogle døre ind rundt omkring, det at skulle både i forhold til vennerrelationer og blive ligesom anerkendt for at være Rune, og ikke bare ham fyren i kørestolen. Jeg skal altid ligesom bevise, at jeg er god nok, at jeg egentlig er en helt normal fyr, hvor man kan sige, jamen på en arbejdsplads kan jeg måske arbejde helt så meget, som ham markeren, der står ved siden af mig, som ikke sidder i kørestol. Der er nogle meget snævre normer for, hvad vi tænker, der er det normale. Og det, der ikke er normalt, det giver så anledning til, at ofte bliver det anledning til, at folk i virkeligheden bliver usikre på, hvordan de skal reagere. Så de kan kigge væk, eller de kan stige, og begge dele er egentlig anderledes, end hvis man møder en, som ikke udfordrer det, man tænker er det normale. Så det bliver stigmatisering, men det kan jo også være stigmatisering på den måde, at man så tænker, nå, men så kan du ikke deltage i det her. Eller det bliver for besværligt at have dig med, for så er vi nødt til at tage hensyn til dit handicap. Der har en masse arbejdsgiver, der siger, jamen, vi vil godt have dem, men når det så kommer til stykket, så er det sgu ikke nemmere at bare lige vælge Brian, der ikke sidder i kørestol, eller så vi ikke skal have Leif, der er blind. Altså, så er det lidt noget andet, fordi det kræver jo, at vi skal tænke anderledes, end vi plejer at gøre. Og det kunne godt være, at det tager noget tid, og så bliver man valgt fra. Vi kan se, at i forhold til arbejdsgiver, der har kendskab til mennesker med handicap, altså som kender mennesker med handicap, de ansætter i højere grad mennesker med handicap end arbejdsgiver, som ikke kender nogen, der har et handicap. Eksperterne og Rune er enige. Når man møder mennesker med handicap, om det så er i virkeligheden eller på diverse medier, nedbryder det nogle af de forestillinger, folk har om handicappet. Ja, hvis man bliver præsenteret for det hele tiden i medierne, alle de medier, som vi i dag bruger rigtig meget tid på, så vil vi også blive mindre udfordret, når vi møder det i vores fysiske hverdagsliv. Så ja, der er nogle ting, der er mere bøvlet, men der er også nogle ting, der er mega sjove. Eller så kan man gøre dem sjove.